Hej, jeg har så valgt at tage sektoren her omkring EPO og lidt omkring nyrerne og sådan lidt. Og jeg skal så starte med at angive mulig baserækkefølge for den del af EPO-genet, der koder for de viste aminosyre. Og her i figur 2 har vi jo de her aminosyre her, og så skal jeg så finde ud af baserækkefølgen. Og ved at bruge den her genetiske kode, som vi har i bogen, på side 42 i biologi CFG, så kan jeg så se for alanin, at den må hedde GCU, altså baserækkefølgen må være GCU. Jeg kan se for prolen, at baserækkefølgen må være CCG, og så videre med alle de andre. Og så i toeren her, der skal jeg så finde ud af, hvilken type hormon er erythropoietin, og hvordan udøver den type hormon sin virkning på målcellerne. Og erythropoietin, som jo er EPO, er et hormon af type 2, nemlig et peptidhormon. Denne type hormon udøver sin virkning på målceller ved at cirkulere frit i blodet, uden at være bundet til transportproteiner. Det vil altså sige, at det er hydrofilt, fordi det kan interagere med vandig opløsning. Deres receptorer, der er indlejret i cellemembranerne på deres målceller, binder de sig til, hvorefter det aktiverer en række intercellulære signalsystemer, hvilket vil sige, at der overføres et signal fra hormonet i cellens membran til det sted inde i cellen, hvor hormonet skal virke. Og så i træerne her, der skal jeg analysere figur 1 og forklare princippet i reguleringsmekanismen. Hvis vi går herop og kigger på figur 1, som den er nye her, så kan vi se, at heroppe, der har vi et lav O2 koncentration, og hernede har vi høj O2 koncentration. Og nede ved den høje O2 koncentration, der står minus, og ved den lave O2 koncentration, der står plus. Det vil altså sige, at hvis der er en høj O2 koncentration, lav O2 koncentration, så vil der være en høj koncentration af EPO, og dermed en høj koncentration af røde blodlegemer. Og omvendt hernede, hvis der er en høj O2 koncentration, så vil der så være en lav EPO koncentration, og dermed en lav koncentration af dannelse af røde blodlegemer. Ja. Og så hernede, reguleringsprincippet er derfor, at kroppens hormonproduktion styres af to dels det autonome nervesystem og dels blodets hormonkoncentration. I eksempler med EPO taler man om en simpel regulering med negativ feedback. Det er fordi en stigning i koncentrationen af hormonet EPO i blodet vil medføre, at der bliver dannet flere røde blodlegemer. Den øgede produktion af røde blodlegemer gør, at der kan blive flyttet mere ilt rundt i kroppen, og derfor vil der blive dannet mindre EPO i nyrerne fra dette punkt af, da produktionen af EPO jo falder i takt med iltindholdet i blodet stiger.